know that you're coming, okay? They're on the command channel. Kom on, bil! Den støder. Ja, og den er vores. De står dernede og vil med. Nej, men de er dernede. Ja, det er det, jeg tænker. Du vil så ikke køre den anden vej? Så er vi godt, det er bare, hvis det er det. Så skal vi gå nok nu. Kontakt! Venstre! Til venstre! Venstre side! Der er bil derude! Tango nede! Tango nede! 2 mere ud til venstre! Den er nede. Jending! Kom! Kom, kom. Det var vi havde prøvet. Kontakt! Klokken! Det lyder som om, der er kontakt klokken 9! Det var sejren. Flintens ud til venstre! Jending 11! Rød frem! Rød frem! Opad! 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 Og selv bare kom frem. Jeg er 3 på flot. 3 på flot. De fanger en nu. Har vi nogen herude? Ja, det er vores herude. Vognen frem. Jeg har 3, der stakker af den vej. Jeg er gammel hjemme. Den er frem! Det er søde. Ryk ud mod højre, ud mod højre. Ligger ikke bag benene. Hvorhen sejler? Klokken 12. Klokken 11. Kom her, den er vej ned. Det kan ikke blive ramt. Hold hovedet nede. Den er over her. Det er sødt. Altid med ven. Kom med bakken bag klar. Til højre. Start med at gå dernede. Hvor vil du ned? Ned til højen der nu. Han sidder bag træerne. Ja, præcis. Der er 2 der, og der er 2 til højre også. Ja.
Hvordan ser det ud her? Kom så. Hvor mange tangoer? Alle mulige over bag bakkerne, knejper. 3. Ned til Thomas. Ned til Thomas. Han er dernede. Ryk. Juleving. Hvad? Dernede, han er dernede. Hvem? Thomas. Nå ja. Der står en. Der står lidt fremme. Hæpper! Står ved bag træet. De stikker af over til venstre. De stikker af over til venstre. Juleben, kom nu herover. Jeg har et grønland her, der skal medikkes. FA! Ja, rolig nu. Det er ikke bare lige... FA! Tag med træen. Tag med træen. Kører spurgten. Dæk mig op. Pas på derovre. Ja. Vent 2 minutter. Okay. Nick og MC, de tager den vej, når vi rykker på den vej. Der er 6 tangoer derude, der går og leder. Så vi skal den her vej og presse den vej ind. Okay? Ja, vi tager dem fra højre. Ja.
dæk her. Når de rykker, så rykker vi ned. Men vi bliver nødt til at kigge de gode 6 og kontrollere. Så kom ind og gem dig. De har opdaget os. Nej, ikke endnu. Nej, ikke endnu. Lad os bare vente lidt. Han er kravlet ned. Kom så, stille og roligt. Hold øje med, hvor I går. Thomas, mere ud til højre. Tak for det. Han er nede! Han er nede! Ja, og jeg blev ikke ramt. Bare giv den gas, mig søn. Skynd jer, hop op. Op! Mount! Hurtigt! Op. Hvor resten? Nu holder jeg fucking til gruppen. Der er ikke noget med at sige ud. Hvis vi løber, så løber vi alle sammen. Der er ikke nogen, der bliver tilbage. Drejer ud! Drejer ud! Jeg holder venstre! Det er på vores ene styre. Det er
Hvad? De stikker af! Er du ramt? Han ved derovre. Julian, prøv ikke længere ud af! Der er fremme, derovre. Kig ud på vejen. Er det vores derovre? Vi har en til højre. Det vil jeg håbe for ham. Det vil jeg håbe for ham. Han kom den vej udefra. Har vi nogen ude til venstre? Oppe ved bilen? Det har vi ej. Gud, er der der? Kom lidt fremad. Vi rykker lidt fremad. Det var også Jules, tror jeg. Vi rykker lidt fremad. Yep. Vent, det kan I ikke, Jeg må lige måske være færdig. Han er lige blevet skudt herovre i højre. Kontakt. Højre frem. Okay, vi skal bare herud med det samme, vi stiller lidt her. Spred jer ud! Spred jer ud, dreng! Spred jer ud! Kan vi kigge på vores H-skewer? Express. Sådan der. De stikker af! Giv dem noget så press, at de kan sweep ud højrefra. Det er blå. Det er vores sky frem kl. 12. Rekognoscer, hvem vi skyder på. Vær sikker på, hvad du skyder på. Skift op.
til højre. Hvordan ser det ud op ved det forreste køretøj? Skal I bruge hjælp? Ja, der skal hjælp deroppe af. Okay. Yep. Andreas, på mig! På mig! Hjælper! Hjælper! Her, Andreas, her! Gå ned derovre. Ja. Hvad med ham der derovre? Han død? Ja. Der er en mere derovre. Der er en lige fremme. Der er en, der løb over vejen venstre før, så han er bag og kartet. Og der er stadig en på højre side. Der er også stadig folk på højre side, Mathias. Ja. Skifter. Ikke skub ham der ned til mig. Ja. Skub ham der ned til mig. Det er fint. Sorry. Yep. Er du også stået? Ja. Okay. Du have mit andet våben. Har du ham? Ja, jeg har knife her. Jeg sidder og kigger på ham. Lige frem, lige frem. Mamma. Hjælper! Jeg har den her. Yep. Jeg er ramt. Er han fed, ham der? Jeg ved det ikke. Men jeg er ramt. Siger lige fremme. Der er en, der skyder fra venstre side. Han prøver derovre. Er det? Kunne du se det? Er det vores derovre? Kan du ikke se det? Har vi nogen ude til venstre? Har vi nogen ude til venstre? Oppe i højkilden? Julian, kom. Han skyder efter der. Der er flere derovre. Det er vores egen, det er den ene. Det er vores. Det er vores, Julie, tror jeg. Det er lidt fremad. Yep. Vent, det kan I ikke, det Ja, kan I ikke. det er lige meget. Det er fint. Jeg lader mig lige nu Mathias færdig. Kan du huske den, Morten? Hvad er Morten? Sumpen derude. Højen. Fra i går. Det er det samme, vi skal over til nu. Vi er der lige om 2. Højen er der.
Er der nogen, der har noget hjælp med eller noget? Er der noget? Er der nogen, der har noget med? Lad os lige kigge til at starte med. Du kan ikke rykke på dig, Clive. Lad os alle sammen lige rykke tilbage. Ryk tilbage. Vi er heroppe. I en rød røg. Der er nogen, der kaster røg om bag ham, der stod derovre. Så vi skal op her, og så til venstre. Okay? Op der til venstre over bakken. Modtaget. Hvad bliver? Kan vi få nogle flere folk med heroppe mod røgen? Det er en, der får på ham, der lyder flot, du. Der er en bag ham. Jeg har ham på kornet. China! Om bag bakken herovre! Jeg hjælper China. Er du klar til at komme med ud, så spørger? Hold op, ja, gå rundt! Sådan, kom ned! Jeg kan ikke ramme ham. Den skyder op af. Ja. Er du død? Godt lavet. Det ved jeg ikke. Er der flere? Lad os ramme ud. Kom, boys. Bare sværp dem. Sværp dem. Kniv dem. Kniv. Nå ja. Så kan vi bare gå. Skal vi affalde og kaste en kniv? Bang! Bagfra! Bagfra! Kom ud! Yes! Er du okay? Godt. Bagfra! Bagfra! Han ligger i højre side. 40 meter! Han skal da have et kram om det her. Det er nemt det. You need a big hug, yeah. You need a big hug. 50 points. Yeah, 50 points. You need a big hug, yeah. Whoa. Sweaty boys, yes. Hey. Tag lige mine nødder ud her. Er det kamera?